mennesker, som har sejlet i en af sådan en lille motorbåd, så var de sejlet ud som langt ned på hende, og så havde de bare flyvet op for den anden ikke. Så det over på, og det bum, så rigtig over i det. Ja, det er jo en ja, det er det. Så jeg snakker og alt hvad det er. Ellinge. Ja, det var i Rødvig.